jeg har fået igen her. Så nu skal jeg åbne igen. Det her er noget til mine forældre. Det her er til mig. Halster. To mere. Det her tror jeg er min hale. Jeg glemmer det. Det er en ny telefoncover. Her har jeg i hvert fald en hale. Her har jeg sådan noget pels og sådan noget. Her er min anden hale. Og så har jeg det her. Okay. Det var det.